Mit navn er Michael Vollmann, og jeg er køkkenchef på Københavns Rådhus, og det har jeg været lige siden 2008, hvor det blev Meyer Kantiner. Jeg laver rødløg til coq au vin. Det skal lige brændes af herovre, sammen med gulerødder i store klumper her. De er økologiske, så vi skræller dem ikke, så der er ikke noget, de bliver bare vasket, så der er ikke noget spild på dem overhovedet. Ja, madspild det er en rigtig stor faktor inden for økologi, så der kan man gå ind og kigge på skrald. Vi går ind og laver marmelader af appelsinskræller og af citronskræller. Vi bruger stort set næsten alt, hvad der er på en frugt eller på en grøntsag. Off your boots and walk with me. Jamen det er jo derfor, at folk de tænker, hvorfor i alverden er kokke bare så smukke og så veltrænet. Det er fordi, vi hver eneste dag, der får vi sådan en dampbad lige op i knolden, ikke? Og så træner vi samtidig. Put your arms around me. Først skal jeg lave noget hvedebrød, og så bagefter laver jeg noget rugbrød. Jamen det brød, du køber hos de fleste bager for eksempel, det er koldhævet noget, det er bare brød, vi laver på samme dag. Det her det er koldhævet, og der er surdej, så det er meget mere sundt for os. Vi kan bedre optage næringsstofferne fra alt det grove mel, der er. Det er surdej, du har her. Det er vand, og så er det hvedemel og rugmel og gramsmel, som bare står ude ved stuetemperatur. Så står det så næsten at gære faktisk, så det er helt fyldt med mælkesyrebakterier. Og det er det, vi gerne vil have. Det kan vores mave godt lide. Vi har nået 90%. Vi er ikke blevet belønnet for det endnu, men jeg ved, at der er noget undervejs. Og når man når et mål, så gælder det selvfølgelig først og fremmest om at beholde det. Det er svært. Det er nemt at blive verdensmester, men det er sværere at forblive verdensmester. Vi har måske opnået nu at blive verdensmester inden for vores lille fag, men vi vil også gerne forblive verdensmester, og vi vil også gerne blive endnu bedre, end vi var før. Derfor arbejder vi videre og endnu mere målrettet i det her med den her højdespring, med at vi nu tager tingene meget langsomt, men sikkert, og prøver at komme højere og højere op endnu. Så det er også den grund til, at når man stopper morgenen tidligt og vågner, jamen så har man den her lyst til at komme på arbejde, og det har man egentlig hver dag. Vi har en mission. Det er ikke en religiøs mission, men vi har en mission, og vi synes, at det giver rigtig god mening, netop fordi det er økologi, det er bæredygtighed, det er klima. Det er vores fremtid, det er vores børns fremtid.